Hej, The Yardcrafter her, og nu med min nye intro. Og det er The Yardcrafter, der har lavet mig. Ja, der er ikke rigtig nogen, der gider at lave en intro til mig. Så, altså. Men jeg har lavet et lille hus her. Vi skal kigge på 2 ting. Det her hus, og så noget med portal derovre. Men lad os bare kigge på huset først. I kan godt se, det er meget flot, det her lille hus. Og der er hæk omkring og græs og sådan nogle blomster og noget. Så når vi går ind i huset, det er meget flot. Og jeg kan godt skrive under på, at det ikke er et helt almindeligt hus. Så en kakkelovn plejer altid at være et eller andet bagved. Eller en bookshelf væg. Der plejer også at være en hemmelig dør, men det her, når man trykker på knappen, så kommer der sådan en ting frem, og så kører man. Og så er man her. Welcome sir, står der så. Og så er der noget tengstværk her. Og man, altså, bare en masse redstone torches og noget redstone lys og noget. Så har jeg så kørt det. Men ja, så kan man selvfølgelig også tage til bagevejen. Gå ud, så kører den tilbage. Så når man ikke lige lægger mærke til, at der er nogle trapdoors. Men det er grunden til, at trapdoor, altså hvis du bare laver en dør, og så skubber den, det vil ikke virke. Det vil bare gøre sådan, at du får mere problemer og sådan noget. Men hvis du sætter en trapdoor, og så skubber den trapdooren. Det vil så sige, at hvis man gør sådan der, altså det vil så sige, når den skubber tilbage, så vil det ikke virke. Fordi så hænger den ikke med. Hvis man gør sådan der, så hænger den ikke med. Fordi den har ikke noget at sidde på. Men det er så smart, hvis man tager en normal piston, sætter der, så skubber den. Dup. Og så skal vi sætte sådan en der. Og så hvis vi så sætter sådan en der, så er det selvfølgelig længere op og mere smart med en knap, hvor den kører frem og tilbage. Så, men det er det bare lige for at demonstrere. Og så sætter man der. Og så der. Og så skubber den derhen. Så er jeg så lavet med 2 og noget andet herover. Men det er sådan bare princippet i, hvordan det er lavet. Så er der noget med noget portalværk herovre. Med at jeg har fundet ud af, hvordan man kan lave en portal, der selv tænder. Og grunden til, at der er lidt mørkt derinde, det er fordi, at så når man trykker på knappen, så er der en portal. Så er man klar til nether. Men det er ikke lige det, vi skal. Det den gør, det er, at når man sætter sådan en fire charge, hedder den, med nummeret 385, så når man gør sådan her, sender en afsted, så hvis der er en blok her, så vil den automatisk danne ild. Hvis man så laver en portal ramme, og så, det skal ikke være obsidian, det kan lige prøve. Med obsidian, det virker ikke, fordi at så bliver portalen lidt mærkelig og sådan lidt, den kan ikke helt finde ud af det, men prøv at se. Så laver den bare sådan en ild ting her. Men hvis vi så sætter, det vi også havde gjort inde i det der hus derovre, hvis vi så sætter et eller andet, nu prøver jeg bare lige med bricks, fordi det var lige det jeg havde på mig. Sådan der. Trykker på knappen, så kommer der en portal. Og det man så kan gøre, hvis man er helt vildt nice og gerne vil prøve noget mere end bare at lave den, så kan man selvfølgelig også lave en, der slukker, altså automatisk.
Hov. Så kan man selvfølgelig godt dreje den her rundt her. Nu prøver vi bare et eller andet. Det er faktisk ikke helt sådan gennemtænkt, men det kan man godt. Sådan der. Og så sætter repeater der. Så er det selvfølgelig ikke noget redstone dust på os. Og sætter der. Der er redstone dust hele vejen rundt her. Og så her. Der må ikke være noget her. Det var bare lige en fejl, jeg lavede der. Sådan der. Og så sætter jeg en knap her. Så slukker den også automatisk. Men altså... Hov. Fail. Det er selvfølgelig... I kan bare lave det sådan der. Det er måske lidt bedre. Og lidt nemmere at finde rundt i. Nå, det kan man nok ikke. Nej, man kan ikke... Jeg troede lige, man kunne lave noget smart, sådan at ens portal gik i stykker, men man kan åbenbart ikke skubbe portalstykke. Nå, men det troede jeg, at man kunne, men det kunne man åbenbart ikke. Men hvis I godt kan lide det her redstone, så endelig bare sig til. Fordi jeg elsker at lave redstone, og det er bare dejligt. Det er dejligt. Men I kan også lige se mit ur her. Eller ur. Det er sådan en, der kan tælle til 10, og så blinker den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så slukker den så. Og så blinker den sådan. Og så begynder den bare på 1, 2, 3, 4 igen. Men måden den er bygget på, det er, at der er den her. Vi kan prøve lige at starte den. Den skubber så rundt. Der hvor der er glas, så er der en af dem der slukker. Og der hvor der er det her wooden planks, så tænder en herude. Så altså det her, det er talkoden, jeg har brugt. Og sådan noget. Men det er meget smart. Og så kører der bare sådan en helt almindelig standard ting, sådan at man kan trykke on og off og sådan noget. Jeg synes, det er meget smart. Det er sådan, det jeg har fået tiden til at gå med redstone her. Og hvis I lige kigger herom, det er meget kompresset redstone. Hvis du sætter en blok, så går det helt i smadre. Det her. Jeg havde ikke lige tænkt på, at der kun er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blokke er der fra pladen og hen til tørretumbleren, har jeg hørt det hedder. Og det er fra en, der hedder GEXP Gaming, som I sikkert allerede kender. Han er helt vildt nice, og yeah. Tommel op for ham. Han er ret nice. Han laver 2 videoer om dagen. Eller han lægger 2 videoer ud om dagen. Men det var lige præcis det, jeg havde for i dag. Så hvis I vil se mere, så bare endelig se til. Men vi ses. Hej hej.